Hey, folkens, det er AP her, og velkommen tilbage til endnu et afsnit af Subnautica. Det er afsnit nummer 4, og min mission i det her afsnit, det er at få Seamothen samlet. Men inden at jeg kan gøre det, så skal vi lige ud og finde nogle fragments. Hvis vi lige går ind her i iPad'en og kigger på blueprints oppe i toppen, så kan jeg se i gang med at finde en masse forskellige blueprints, men et af dem, Seamoth hernede, der har jeg fundet 2 ud af 5. Så der er altså et stykke vej nu. Jeg har lavet mig fortælle, at over ved Aurora'en, altså det skib, som vi styrtede ned i, det skulle være et rigtig godt sted at lede. Så jeg vil begive mig derover af. Men til det formål, der skal vi have en radiation suit, som jeg allerede har bygget. Den har jeg på her. Hjelmen og selve dragten og nogle handsker, så vi nu kan klare noget radiation eller noget stråling. Det var jo sådan, så i et forrige afsnit, jamen, der eksploderede dark matter korn derovre, så der er rimelig farligt at være, hvis man ikke har den her dragt på. Lad os lige gå op og kigge en gang her. Her har vi kapslen, og herover der er auroren. Så min mission er at svømme derhen af, og så se, hvad vi ellers kan finde af fragments på vejen osv. Men lad mig lige svømme lidt tættere på, og så lad os kigge på det lige om lidt. Okay, jamen, så er jeg rigtig, rigtig tæt på. Og jeg ved ikke rigtig, hvorhen jeg skal lede, men jeg tænker måske sådan at svømme lidt rundt om den og kigge efter fragments. Holy moly, en søvorm. Er du sindssygt, mand. Er det midgårdsormen? Okay, den ser rimelig farlig ud. Ja. What to do? Shit, mand. Hvad har vi dernede? Det er bare noget... Ej, der er altså også virkelig gusne lyde. Det gør mig en smule nervøs, det her. Okay, herop. Undskyld, Orm. Jeg tror ikke, den så mig. Shit, mand. Hvad er det her for et sted? Bliver den bare hængende dernede, eller... Har den ligesom tænkt sig at smutte? Er det en fragment, der ligger der? Shit. Jeg tror lige, jeg kan race forbi den her. Svøm! Shit. Kom så. Kom så, du kan klare det. Der er mange lyde hernede. Godt, jeg er sådan en modig dykker. Er du ved mig? Er det her noget, jeg kan scanne, eller hvad? Ej, mand, den orm, den gør mig altså godt nok nervøs. Hvad er det her? Det er ikke noget, jeg kan noget som helst med. Det her, det er en crate. Med noget i. Et signal. Okay. Cool. Antager jeg. Det er måske nogle af de signaler, jeg kan lytte til, og så finde spændende ting. Nu skal jeg lige hen et sted, hvor jeg kan komme op og få lidt luft. Ja, tak. Kom så. Lige op og have lidt luft. Det er godt nok lidt spooky, det her. Okay. Vi svømmer lige ned. Det er simpelthen ned under auroren. Det gør det altså ikke meget mere betryggende. Men... der er mange ting hernede. Det er jo klart, den er selvfølgelig også slået til pindebrand, da vi landede. Det var et batteri. Det er jo sådan set okay. Det er da meget rart, det her.
har vi der? Noget vand. Ja. Desinficeret vand endda. Caution. 30 ja. Seconds of oxygen remaining. Det hele det ryster. Så er det tid til at komme op. Kom så. Sådan der. Det er lidt stressende. Nå. Men hvad gør man ikke for at finde sit udstyr? Eller det, man skal bruge til at bygge det? Jeg tror, vi tager rundt om her, og så ser om... Jeg kan vide, hvor dybt egentlig vi var nede. Det lader jeg ikke engang mærke til. Og så fokuseret på at holde øje med den orm der. Der sker noget derinde, gør der ikke? Nej. Ingenting. Det er bare metalrester, der ligger der. Okay. Det kan vi ikke bruge til noget. Herover til gengæld. Op igen. Det virker ikke så stabilt, det her. Det virker som om det hele det vil falde fra hinanden. Og så er vi lige bag ved motorerne her. Vi tager lige en tur ned igen. Måske ikke helt så dybt. Ja, det ved jeg altså ikke, om vi kan undgå. Der er jo monsterdybt her. Det kan også være, at jeg svømmer den forkerte vej rundt. Der ligger der en masse ting i hvert fald. Det er en fragdel, ikke? Jo, det er bare metal. Ja. Godt nok dybt her. Jeg er nede på 67 meter nu. Okay. Dernede ligger der nogle... Et eller andet. Lad os prøve at se igen. No. Ikke dernede. Vi svømmer ind under. Nej, det gør vi ikke. Okay. Lad mig lige svømme tilbage og så rundt på den anden side. Okay, folkens, jeg nåede stort set den anden vej rundt om Auroren, også uden held. Så jeg valgte simpelthen at vende snuden hjem af, og så må vi prøve et andet trick. På vej hjem, der fandt jeg dog nogle pudsige ting. Først så fandt jeg en sportstaske. Ja, det ved jeg ikke. Kan jeg huske? Det kan jeg jo. Nå, jamen, det skal der stå her. Og jeg fandt noget mere. Jeg fandt også en, hvad var den hed? Lab equipment. Noget udstyr til laboratoriet. Jeg har ikke nogen bord, jeg har ikke nogen sted at stille det. Det må stå her. Så er det meget flot ud, jo. Jeg ved, om jeg kan scanne den også. Nej. Nå, okay. De kan stå her, så. Det er lidt rodet ud, men altså... Jeg gider ikke slippe rundt på dem. Nå, men jeg skal prøve at lige tømme inventoryet her, og så skal vi ud og svømme, og jeg tænker, at vi prøver en ny taktik her. Okay, så er jeg lige ryddet op i mit inventory, så vi er klar til at tage ud igen. Og denne gang, der går rejsen til Grassy Plateau. Der skulle også gemme sig rigtig, rigtig mange fragments. Og forhåbentligvis, så har vi heldet med os denne gang. Så vidt jeg husker, så... er det den her vej? Men lad mig lige komme lidt derudaf, og så vender jeg tilbage, når jeg lige har fundet plateauet. Alright, så skulle vi være ankommet. Det skulle gerne være hernede. Det er ret dybt til gengæld. Hvordan finder jeg noget som helst? Nå, der var noget der faktisk. Hvor er det?
Okay, så er vi i gang. Jeg skal bare lige passe på de her monster, selvfølgelig. Åh, sindssygt stor en. Fik jeg to stykker, men nu ved jeg ikke, at se, hvad der står. Jeg tror, jeg acquired to stykker der. Ned igen! Det var da en god start i hvert fald. Mere af det. Nok lidt bedre heropfra måske at holde øje. Der er nogle kasser herovre i hvert fald. Der ligger noget. Åh, mand, nu er der gang i den. Modification Station, det var den, vi lige tog, ikke? Så her ligger Seamoth Fragment. Hvad er der gør det her ved mig? Inventories. Helse. Okay, god start. Op og have noget luft. Ja. Bare rolig iPad. Og styr på det. Drik også lige noget vand. Sådan der. Der er noget, der ligner et eller andet. Derovre. Seamoth Fragment. Okay. Tror det, det var det rigtige sted at komme hen. Er der sindssygt vand? 4 ud af 5. Inden for det første minut. Det er en god start. En til. Ja. Bare rolig, jeg svømmer lige så forsigtigt hen over her. Der er et eller andet dernede. Det er ikke en Seamoth. Propulsion cannon. Den har jeg. Ah, shit, op igen. Ah, den djævelhaj der. Op. Og så går vi ned igen. Lad os gå lidt skråt på her. Kom så! Bliver nødt til at gå lidt tæt på ham, fordi er der ikke et eller andet, der ligger der? Det var et æg. Jeg håber ikke, det var hans barn. Eller hendes. Så er vi bare den her vej. Skal der ikke komme ind på det? Kom så. Flere æg. Det gider vi ikke have. Kom bare et lille module til mig. Caution. 30 seconds of oxygen remaining. Creature egg. Okay, vi går lige op her. Hurtigt op og få noget luft. Kom så. Svøm. Lækkert, det bliver så dejligt at kunne få en lille ubåd her. At kunne komme lidt rundt uden hele tiden at skulle op og trække vejret. Start med at have en ubåd, så kan man bare gå ind i den, og så skulle man gerne få luft igen. Hvad er det her for noget sært noget? Det ser flot ud, men det er ikke det, jeg skal bruge lige nu. Kom så. Vi startede så godt. Op på sådan en bakketop. Jeg tror, jeg skal lidt opad faktisk. Så jeg bedre kan se, hvad der sker her. Det kan også være, at jeg bare svømmer i cirkler nu. Jeg har mistet orienteringen lidt. Caution. 30 seconds of oxygen remaining. Det kunne også være, at jeg bare skulle have bygget den sea glide, så ligesom kunne have suset lidt rundt. Og ned igen. Nu er den der. I hvert fald er der et eller andet. Det er ikke Seamoth, men... Pauser? Sten har vi ikke, eller hvad? Charger! Den vil jeg gerne have.
Så kan vi oplade alle vores ting. Det vil være monsterfedt. Jeg skal tilbage til det her græsareal. Det er her, det sker. Det er her, alt det fede er. Den vi har. Så bruger jeg luft på den. Okay, op igen, og så må vi svømme direkte henover. Henover midten. Det er godt, at i hvert fald, vi har sollyset, så vi kan se noget hernede. Der er rimelig dybt, jo. Hvad er vi egentlig nede på? Over 50 meter. Nej, den hopper jeg ikke på igen. Ingen modification stations, tak. Der er noget, der brummer. Håber ikke, der er nogen sø. Wow, den er stor. Den kan vi godt lige kigge på. Måske kan vi scanne den. Nej, der er en... Der er en dum en. Hvis de ikke opfører sig ordentligt, de der, så stjæler alle deres æg. Okay, der er en masse skrammel herovre. Tror jeg ikke, at det er stedet. Kom så. Kom nu. One more. Det burde da være til at finde. Og ned. Det var herovre. Kom så. Inden solen går ned. Der er noget der, der er noget... Nej. Nej. Det er bare skræmmende af det her. Så. Så er den der. Væk med dig. Seamoth unlocked! Det lykkedes. Hvor vores base den her vej. Så er det bare hjem af. Først skal vi lige hoppe og overleve det her. Så er det hjem til basen, og så er det eddermame bygtid. Så er vi tilbage i basen, og tjekker lige blueprints herinde. Der kan man altid lige se, hvad man skal bruge for de forskellige ting. Seamoth, titanium ingot, power cell, 2x glas og lubricant. Jeg har allerede taget det hele ind i inventoryet, så vi er sådan set klar til at gå op til vores vehicle bay heroppe. Det er den, vi kan bygge lidt større ting med, som for eksempel en ubåd. Så lad os komme op her og klik her. Vehicles, ja tak. Seamoth, ja tak. Så bliver det spændende. Ja. Hvad siger små robotter? Se nu her. Hvad er nu det, var? Hele vejen rundt. Her går ind. Her. Halløjse. Welcome aboard, Captain. Thank you. Hvor er den fed. Prøv nu at se her. Tænd sluk lys. Yes. Livet er opad. Ja. Man skal lige vente sig til det. Den er rimelig hurtig. Lad os lige prøve. Fuld speed. Så er der fuld knald på. Hold da ferie. Det er da fedt det her. Det er sejt. Prøv at høre de her lyde. Sådan der. Hvor er det fedt. Kan vi lige lægge den helt op her? Skal vi lige... Shit. Jeg crasher med lige ubåd. Jeg har lige fået den. Okay, vi må ned til basen. Hvor er basen?
Ja, udsynet er jo ikke så stort her, men altså... Oh, det lyder fedt! Okay, vi lægger den lige til her. Sådan der. Og så E for at komme ud. Det er da fedt, hva? Hold da ferie, det lykkedes! Hvor er det dejligt! Juhu! Øj, hvor ser det fedt ud. Nu er jeg inde i basen, kigger ud af vinduet. Jeg har parkeret lige foran vinduet, så kan jeg lige se, om der er nogen, der prøver at komme og nakke den. Indtil videre ser det rimelig fredeligt ud. Gider den stadig lys på? Ej, hvem har efterladt med lys på derude? Det er da en tosse. Jeg skal lige huske at slukke lyset, ikke? Bum, sådan der. Så håber jeg ikke, den bruger batteri. Sådan der. Fedt. Ej, hvor er det cool. Nå, næste mission i dag, det er, at vi skal have en welder. Magnesium, crash powder og titanium. Magnesium, det er første kiste. Magnesium, der. Crash powder, der. Titanium, det er nummer to. Godt være, at jeg snart skal have lavet de her skilte, så jeg kan finde rundt i det. Det er titanium. Det her, det er salt og kvarts og glas. Det laver man af kvarts. Og den sidste her, det er guld og sølv. Og så er der lige sådan noget batterier ind og et par æg. Det fikser vi. Fikser det. Men grunden til, at vi skal have den her welder i første omgang, det er den. Det er, fordi jeg godt kunne tænke mig at prøve at få repareret vores kapsel derop. Sådan der. Se nu der. Den ser cool ud. Og den kan svejse under vand. Sådan der. Det man kan op i sin escape pod her, eller i redningskapslen, det er, at man kan fikse tingene. Og det vil sige, at for eksempel så kan jeg lige gå over og fikse self-charging power saw. Wow. Den ville jeg gerne nok. Og det kan jeg ikke. Men jeg kan fikse den her. Bum, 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 bum. Prøv nu at se. Wow. Holding alle systemer online. Scanning all emergency frequencies. Yes. Jeg kan stadig ikke få dem der. Okay. Hvem den er? Kan jeg ikke lige fikse det der armlæn? Det er sådan, det slår gnister. Hvad med lige at rette det her håndtag op, så det står lige? Luk lige den der i hvert fald, ikke? Nå. Vi har en besked. Vi har modtaget en besked. Ja. Okay. Vores medopkald er blevet modtaget fra Auroraen. Der kommer redning om 99.000 timer. Eller gik den i hakbar, sagde ni mange gange. Jeg ved det ikke. Okay, vi har fikset det her. Vores telefonsvar virker. Der er en tilbesked. Goal? Huh? Oh, LifePod 17. Uh-oh, måske skulle jeg have lyttet til min telefonsvar lidt tidligere. Det var LifePod 17. En til? What? Officer Keen? Captain Hollister, han er forsvundet. Vi har fundet noget land 750 meter syd for, hvor vi er stødt på grund. Det kan vi da undersøge. Bliv sammen. Ja. Da jeg forlod skibet, så skyndte jeg mig bare at lukke døren. Jeg ventede ikke på nogen af mine venner. Jeg skyndte mig bare ind og smækte døren og flygtede. Men det betød så også, at jeg overlevede. Til gengæld så er der lidt ensomt. Okay, så vi har LifePod 17 et eller andet sted, og vi har land mod syd. Jeg gider, at jeg havde et kompas. Det kan være, jeg har det.
Jeg har ikke fundet det nu i hvert fald. Det er gejseren. Men alrighty, folkens. Det var afslutningen på dette her afsnit. Fik fikset min Seamoth. Juhu, endelig. Kan lige gå over og nyde den igen her. Slut under vand. Og lad os se, hvor fed den er. Oj, oj, oj. Det er en person. Det er meget heldigt, ikke? At jeg bare var mig selv så, for der var ikke rigtig plads til andre derinde. Så skulle vi have bygget to, og det var sådan lidt spild af ressourcer. Anyway, I skal som altid have tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I har synes, det har været godt. Og i så fald, jamen, så må I jo selvfølgelig gerne vise det med et like. Og subscribe, hvis I har lyst til det. Men ellers så er det bare tak for denne gang, og håber at ses i næste afsnit fra Subnautica. Pas godt på jer selv derude.